Rigtig hjertelig velkommen her til den næste udsendelse i Martinus Kosmologi. Denne gang skal vi tale noget om videnskab. Ja, vi skal prøve at kigge nærmere på, hvordan at Martinus Kosmologi og de tanker, der rører sig omkring kosmologien og dens forbindelse med hverdagen, fører os ind til en måske et nyt syn på selve kosmologien. Og især et nyt syn måske på videnskaben. Det er jo ofte sådan, at man hører om folk, der har beskæftiget sig med åndelige interesser og interesserer sig for grønne emner i det hele taget, at de i meget høj grad er måske, hvad vi kunne kalde, skrækslagene for nye tekniske vidundere, for robotter, for fremtidens materialeforbrug og ressourcespild og i det hele taget den kolossale omvæltning, som teknologien og informationssamfundet den byder os. Og her, som sædvanligt i studiet hver onsdag, har jeg jo forfatteren Per Bruus Jensen, som jo foruden at have udgivet en masse bøger om Martinus kosmologi, også her en ivrig foredragsholder. Og Per, endnu en gang velkommen til en ny runde. Og vi kan jo så kaste os ud med det samme og sige, at det der måske var spændende, når vi taler om Martinus kosmologi og videnskab, det var jo måske egentlig at få en generel udtalelse om, hvordan Martinus egentlig så på naturvidenskaben. Var han også en person, som afviste naturvidenskaben som, okay, som gavnlig, men som noget, man skulle passe på at holde lidt nede og sådan noget lignende? Det kan man absolut ikke sige. Tværtimod, han var jo den første til at holde naturvidenskaben velkommen, når man så må sige. Og det gjorde han jo ud fra forskellige betragtninger. For det første så han naturvidenskaben som et opgør med det trosinstinkt, der havde behersket, i hvert fald i Vesten, behersket mennesket frem til renæssancen, i det videnskaben jo kommer i 1500-tallet. Og giver sig udtryk i et forsøg på at gøre op med alle de dogmer, som kirken stod for. Mm. Hele det verdensbillede, kirken stod for. Hele den sandhedsopfattelse og virkelighedsopfattelse, kirken stod for. Og den var jo sådan set baseret på tro og overleverede dogmer helt tilbage fra Aristoteles. Og gav jo anledning til det syn på naturen, at alt var bestemt af Gud. Det er jo meget naturligt, at en kirke må stå for et sådan synspunkt, især når man opfatter naturen som et produkt af Guds skaberhånd. Ja. Men det gav jo anledning til, at alt hvad der foregik i naturen, hver en hændelse osv., det opfattede man jo som et udtryk for Guds vilje, og forklarede det simpelthen på den måde. Og det kunne være meget godt på sin vis, men samtidig så blev det i stor udstrækning brugt af kirken som et led i dens forsøg på at fastholde sin magt og indflydelse og position osv. Altså som den, der forklarer tingene. Som den, der forklarer tingene, og som sidder inde med sin viden på nogle sådanne betingelser, at det også giver ret til visse privilegier, og disse privilegier blev i vid udstrækning håndhævet på almenhedens bekostning. Og det, der sker, altså det, der starter videnskaben, det er jo simpelthen, at der hos mennesker, som har det fornødne omløb i hovedet, der opstår lysten til selv at undersøge sagen, finde ud af, hvordan tingene egentlig fungerer i sammenhæng med hinanden, og på denne måde kigge vor Herre i kortene. Ja. Og det er jo karakteristisk for videnskaben, da den starter, at den befordrer sig mennesker, som er religiøse. Det er jo folk som Galilei og Kepler og Newton, der jo alle udmærker sig ved at have et religiøst grundlag og en religiøs helhedsopfattelse og baggrundsopfattelse. Men uagtet dette, så havde de lyst til selv at undersøge, hvordan tingene egentlig hang sammen, hvordan de fungerede med hinanden. Og der kan man i videnskabens måde at gribe tingene an på, og det kan vi jo komme tilbage til senere, hvordan de egentlig gør det. Der kan man jo se for det første et opgør med det gamle trosinstinkt, som flertallet jo havde ligesom stillet sig tilfreds med hidtil. Og samtidig kan man se videnskaben som et udtryk for sandhedssøgen, for det er jo vitterligt det, der er tale om. For en ting er, at man tror på, hvad præsten siger, og når han henviser til Gud som årsagen til, hvad der hænder i naturen. Noget andet det er jo så at finde ud af, hvordan bærer Gud sig så ad med at få det til at ske. Mm. Og i dette forsøg kan man se et udtryk for sandhedssøgen. Ja. Og set på denne baggrund, eller opfattet på den måde,
Jamen der ser Martinus jo naturvidenskaben som begyndelsen til den videnskab, der skal komme til at herskes i fremtiden, nemlig den åndelige videnskab, den komplette åndelige videnskab, der løfter mennesket op til en virkelig helhedsopfattelse af virkeligheden, og det vil sige en opfattelse, der ikke kun dækker de fysiske sider af sagen, men også de bagvedliggende åndelige sider af sagen. Og det var jo for så vidt disse åndelige sider, kirken havde i tankerne, når den henviste Gud som årsag til de forskellige ting. Men kirkens grundlag for at udtale sig var jo langt mere spinkelt, end det åndsvidenskaben senere vil komme til at stå for. Man kan altså sige, at grundlæggende ser Martinus videnskaben som et redskab til at nå frem til en slags livsvidenskab. I høj grad. Altså videnskaben om hele livet. Om livet. Og det er jo karakteristisk for åndsvidenskaben, modsat naturvidenskaben, at naturvidenskaben, den ender jo egentlig i et facit, der siger, at alting dybest set er dødt. Fordi naturvidenskaben, den bygger den opfattelse, at alt kan forklares ved materien. Og materien er jo i sit grundlag udtrykkelig død. Og livet er derved per definition bare en særlig måde, materien ytrer sig på og fungerer på. Mens det jo hos Martinus forholder sig lige omvendt, at livet er det primære, og den måde materien opfører sig på, ja det hele taget materiens eksistens som sådan, er et produkt af livet, er et udtryk for livet. Så det er ligesom at vente 180 grader, når man ser på det fra åndsvidenskabens side. Og det kan man også gøre op på den måde, at de resultater naturvidenskaben kommer til, og som giver sig udtryk i dens verdensbillede, det kan man kalde for stofresultater, stoffaciter, mens det åndsvidenskaben opererer med, det er livsytringsfaciter. Den ser alle funktioner som livsytringer, og dermed ser den også overhovedet alt som udtryk for livet. Det gælder altså også den såkaldte uorganiske verden, som i naturvidenskabens opfattelse jo stadigvæk er helt død. Men alt, hvad der foregår i materien, altså elektronbevægelser osv., det ser åndsvidenskaben jo som udtryk for liv, som lysytringer. Man kan sige, at det, jeg startede med at tale om, at mange åndeligt interesserede mennesker opfatter den teknologiske fremskridt, som ligesom er et resultat af vores naturvidenskabs undersøgelse af stoffet og deres bevægelser, alt det, der sker, at det er noget grimme fy, skam, skam, og vi må skam virkelig passe på, fordi vi er i færd med at blive mekaniseret på en sådan måde, så at det i virkeligheden skulle høre op. Vi skulle tilbage til fortiden. Og det er jo ikke ligefrem det, Martinus lægger i naturvidenskabens fremgang. Nej, det er det ikke, men altså samtidig var han jo ikke blind for, at det jo også indebar fare for mennesket, at det kom til erkendelse af, hvor herres måde fungerer på. Ja. Og denne erkendelse, den kommer jo til udtryk i det indblik i de såkaldte naturlove, som er det fornemmeste resultat af videnskabens arbejde. Forståelsen af naturlovenes rolle i naturen, og en forståelse, der kan udmøntes i en praktisk udnyttelse af disse love. Og det er jo teknologien, der er udtryk for det. Og det er klart, at jo dybere menneskets forståelse af disse love og lovsammenhænge er, jo større bliver menneskets magt over naturen. Og et spørgsmål om magt er jo altid uløseligt kædet sammen med spørgsmålet om moral, når det drejer sig om forholdet mellem brug og misbrug. Og der må man jo sige, at mens menneskets teknologiske indsigt og videnskabelige indsigt kan sammenlignes med en supermoderne computer eller et jetfly, så er det moralske element i sammenhængen, det må man jo så tilsvarende sammenligne med en stenøkse. Så der er et misforhold der, som på et tidspunkt bliver overordentlig kritisk for mennesket, og det er jo sådan set det, vi er på vej til at opleve. Nu for eksempel så sent som her i forbindelse med Golfkrigen, hvor man jo dels har set en moral udfolde sig i form af miljø, terror, i et omfang, man ikke har kendt til tidligere, og hvor man jo samtidig har været bekendt med våben af en type og art, som i det øjeblik, de blev sluppet løs, ville være en manifestation af det rene djævlebevidsthed i virkeligheden. Ja. Og så er det endda kun eksponent for det arsenal af sådanne destruktive midler, der faktisk er i beredskab. Ja, for man har jo ikke tur at bruge dem alle man har, for verdensopinionen. Akkurat. Men man har dem, og derfor så kan man sige, at med de våben, der er mennesket nået til en skillevej, fordi våben generelt,
Og det har jo altid været et resultat af teknologi, lige fra en sten, man har samlet op, og så til moderne atomvåben osv. Våben, de er jo altid blevet forsvaret og legitimeret med henvisning til selvoprejelsesdriftens interesser. Det er jo i selvoprejelsesdriftens tjeneste, at man laver våben for at beskytte sig imod de andre. Men det kan jo ikke holde længere, fordi de våben, man har i dag, de er jo direkte globalt destruktive. Altså med dem kan hele menneskeheden begå selvmord. Ja. Og derfor så er der nu det her ganske pudsige ved det, at selvoprejelsesdriften i dag, den bør jo tilskynde os til at ødelægge og destruere alle de våben, der er blevet skabt i selvoprejelsesdriftens tjeneste. Ja, det er jo et paradoks. Ja, netop, ja. Og det viser, at mennesket er kommet til en skillevej. Ja. Og denne skillevej, den har naturvidenskaben selvfølgelig medansvar for, at man har nået. Den har jo endda ovenikøbt det primære ansvar for det. Men alligevel med det forbehold, at naturvidenskaben har jo ikke sat sig for at frembringe våben, det er jo i virkeligheden en anden afdeling, nemlig dem, der tager sig af den praktiske udnyttelse af naturvidenskaben. Og denne anden afdeling går jo hånd i hånd med en tredje afdeling, nemlig den politiske magt. Og det er jo samspillet mellem den politiske magt og teknologien, der er til fare for mennesket, mens videnskaben som sådan egentlig klarer frisag derved, at den stadigvæk bare søger efter sandheden. Det vigtigste i videnskab er jo den såkaldte grundforskning. Og den er jo ikke lagt an på at skulle tilgodese noget som helst praktisk resultat. Den beskæftiger sig utrygtigt kun med at finde ud af det helt grundlæggende i naturens måde at fungere på. Og ud af det kommer der så? Ud af det kommer så alt det andet, ja, som i virkeligheden er et moralsk anliggende. Hvis vi nu skulle slutte ligesom denne snak af lige med det her område, så kunne vi sige, og på trods af det, taler Martinus alligevel om naturvidenskaben, som det, der kommer til at hjælpe os til i et nyt rige, som vi jo er på vej ind i gennem vores samtaler her, nemlig det, som Martinus senere kalder det egentlige menneskerige, faktisk er det, der skal sørge for, at vi får tid og kræfter og muligheder for overhovedet at komme derhen. Mm. Det er nemlig rigtigt, fordi for at mennesket kan løfte sig op over den tilstand, det lever i nu, og som jo stadigvæk i høj grad er en alles kamp imod alle, det må man jo erkende, det er det, hvis man virkelig ser tingene efter i sømmene. Så er det nødvendigt, at mennesket omstiller eller er i stand til at løfte den samfundsform, det lever under, nemlig det, man kunne kalde for mangelsamfundet. Fordi globalt set, der lever menneskeheden jo stadigvæk i en mangelsituation, i og med, at de allerfleste mennesker, de har jo ikke det fornødne. Og så længe mennesket lever i en mangelsituation, så har det heller ikke overskud. Ja, det har egentlig slet ikke mulighed for at eksekvere eller udrette humanisme. Det kræver nemlig overskud, ja, at kunne fuldbyrde humanisme. Hvis ikke der er det fornødne overskud, så er der alt for mange, der ikke har råd til at holde sig tilbage. Og humanisme er et spørgsmål om at holde sig tilbage og tage hensyn til andre. Og det kræver et overflods, eller i hvert fald et balancesamfund. Og sådan kan man kun få, hvis man udmønter naturvidenskabens erkendelsesresultater i en fornuftig og afstemt teknologi. Og så er vi over i maskinerne, der hjælper os med det ene eller andet. Ikke? Netop, ja. Så arbejder maskinerne til fordel for mennesket på alle ledere kanter. Og derved så skaber man sig fritid. Og det er vel det, der legitimerer udtryk som, at naturvidenskaben er som stjernerne på en mørk himmel, som Martinus blandt andet har sagt, at de stråler igennem og ligesom viser noget af en ny tid. Altså et lys, som virkelig er der, nemlig lyset til at få overskud til at være humane. Ja, akkurat. Lige præcis. Lige præcis. Noget af det, som er grundlæggende, når man vil prøve at sætte sig ind i forskellen mellem for eksempel åndsvidenskab og naturvidenskab, og som jo lige får os til at tale om det, som skal ske rent naturvidenskabeligt, altså at vi får en masse hjælp, en masse maskiner og en masse nye teknologi, som vil hjælpe os til at få mere tid til at være humane. Det har noget at gøre med, at vi jo oplever tingene vidt forskellige. Du talte om stofside kontra en livsside. Og det har igen noget at gøre med de redskaber, vi har til rådighed for overhovedet at opleve. Og der er jo også en stor forskel imellem, skal vi sige, naturvidenskabens redskaber og så den måde åndsvidenskabens, hvad skal vi kalde det, redskaber er. Ja, det kan man godt sige, fordi naturvidenskaben, den er jo i virkeligheden bare udtryk for en særlig måde at bearbejde de erfaringer på, som vi får igennem vores sanser.
Det er den jo, og det er jo dens udgangspunkt. Det er jo netop, at, som vi var inde på før, at man vil kigge vor Herre i kortene. Ja. Når noget foregår i naturen, så siger præsten, det er Guds vilje, og Gud åbenbarer sin vilje gennem den her hændelse. Mens naturforskeren, han siger, jamen lad os så prøve at undersøge, hvad det egentlig er, der sker. Hvordan bærer Gud sig ad med det? Ja. Og det kan måske lige føres til ganske kort lige at skitsere, hvordan metoden er, naturvidenskaben betjener sig. Det er nemlig, den tager udgangspunkt, et hvert videnskabeligt forskningsprojekt, det tager udgangspunkt i, at man har gjort nogle erfaringer, man har set noget, hørt noget eller på anden måde. Og så begynder man at overveje, hvad kan forklaringen være på det? Og der trækker man selvfølgelig på de erfaringer, man har fra andre områder, man har beskæftiget sig med. Og ud af det opbygger man sådan en hypotese, altså en løs antagelse af, hvad der egentlig kan være forklaringen på det. Og den prøver man så at understøtte ved at tilrettelægge nogle erfaringer, nogle observationer, der skal bekræfte eller afkræfte hypotesen. Og ud af det opbygges der en stærkere og stærkere hypotese, der til sidst bliver en regulær teori. Og denne teori danner så udgangspunkt for en ny side af sagen, nemlig at man ud fra teorien tilrettelægger nogle forsøg, som skal bekræftes eller afkræftes, alt efter om teorien er rigtig eller forkert. Og det er det, man kalder eksperimentets dom. Og hvis dommen falder heldigt ud, så er teorien bekræftet, og så kan man gå ud fra, at nu har man så skaffet sig indsigt i den side af naturens måde at fungere på. Og det kan man så udnytte i praksis på et eller andet område. Det er i korte træk naturvidenskabens måde at arbejde på. Men det, der er karakteristisk, og det, som er det essentielle ved det, det er jo utryggeligt, at det hele tager udgangspunkt i en hændelse, man har observeret med de kendte fysiske sanser. Og på det punkt, der er åndsvidenskaben og naturvidenskaben ligestillet. Der, hvor vandene skilles, det er i måden at bearbejde erfaringerne på. Fordi det, en naturforsker har til sin rådighed, det er intellekt, altså intelligens. Det vil sige en måde at operere logisk på. Og den slutningsmåde, der foregår, den går efter recepten. Når det er sådan og sådan, så må man drage den og den konklusion. Og hvis vi ser på naturvidenskabens resultat i dag, så er resultatet, som vi var inde på før, blevet, at det egentlig er døden, der hersker i verden. Fordi alt kan reduceres og føres tilbage til den såkaldte døde materie. Og det er en konsekvens af, at man kun har intelligens til rådighed for bearbejdning af tingene. Så kommer man frem til årsags- og virkningskæder, og disse virknings- og årsagskæder, de hænger sammen med den såkaldte døde materie. Hvis man så tænker sig, at det var en åndsforsker, der trådte ind i naturvidenskabsmandens sted, så kunne man spørge, hvad er så forskellen på hans rolle i sammenhængen? Det er den, at han har ikke kun intelligens til rådighed for en bearbejdning af tingene. Han har også en anden evne til rådighed, som Martinus kalder intuition. Og nu er intuitionsbegrebet jo mere eller mindre kendt i forvejen på den måde, at man forstår, at det har noget med at få lyse idéer og sådan noget at gøre. Men folk i almindelighed tillægger jo ikke intuitionen nogen større stabilitet og nogen større troværdighed, fordi det kan lige så godt være forkert, som det kan være rigtigt i masser af tilfælde. Men intuitionen i den form, Martinus taler om den, er helt anderledes udviklet end den form for intuition, vi i almindelighed taler om. Så vi taler måske egentlig om et begreb, som vi... Det er farverne for de blinde lidt. Lidt, ja. Man kan snart sige, at den intuition, vi taler om i almindeligheden, det er kun søluften i nærheden af havet. Ja. Det er det. For den intuition, Martinus taler om, det er udtrykkeligt en intuition, der er udviklet på en måde, så den er fuldt på højde med intelligensen. Intelligensen udmærker sig for mennesket ved, at den kan man drage ind i en eller anden problemsammenhæng, når man vil det, eller man kan lade være. Altså, den kan man jo styre med sin viljeføring. Man kan jo begynde at koncentrere sig på et problem og bearbejde det logisk. Man kan også lade være, hvis man ikke vil det, altså hvis man ikke gider. Og med det vil jeg bare sige, på samme måde vil mennesket få herredømme over intuitionen. Og det, der gør intuitionen enestående, når man kan beherske den på den måde, det er jo dette, at den i virkeligheden er en pipeline eller et sugerør ind i en vældig vidensbank, en universel vidensbank, der eksisterer. Martinus kaldte det visdomsoceanet. Og visdomsoceanet, det er i virkeligheden Guds samlede viden om alting.
Og det er klart, at i det øjeblik, man kan få adgang til denne viden, denne enorme databank, som det rent faktisk er, så får man et helt andet grundlag for fortolkningen af de fænomener, man er vidne til igennem sine ganske almindelige sanser. Og det, som specielt kendetegner resultaterne, når man kan inddrage intuition i bearbejdningen, det er, at fra at det var døde årsags- og virkningsforløb, så ser man det pludselig som udslag af bevidsthedsprocesser. Så ser man pludselig alle naturens ytringer som udslag af bevidsthed, altså som livsytringer. Hvis nu for eksempel vi prøver at forstå, hvad det her det handler om, så kan man tænke sig, at man ser rådhuspladsen i myldretiden op for rådhustårnet. Der er en masse mennesker, der bevæger sig rundt imellem hinanden, og set fra en synsvinkel, så kan det se fuldstændig vilkårligt og tilfældigt ud. Og hvis nu man tænker sig en naturvidenskabsmand i kæmpe format, som ikke vidste, at det var mennesker, men bare troede, at det var stofpartikler, der farer rundt imellem hinanden, så vil sådan en naturforsker, han vil med intelligensen prøve at finde ud af de mønstre, der gælder. Og han vil måske så opdage, at når mennesker kommer til et bestemt sted, og det vil, det vil vi jo kalde et fortorv, så stopper de op i nogle tilfælde, og så går de frem i andre tilfælde. Og han opdager også, at der er nogle små såkaldte lys, der tænder i forskellige farver, og det regulerer det osv. Men han kan også se, at det ikke er forklaringen på det hele. Der er også nogle andre ting, der bestemmer. Nogen, der pludselig vender om. Og nogen pludselig vender om og skifter retning osv. Og han prøver forgæves på at finde frem til nogle årsagsvirkningsmønstre, der kan forklares rent fysisk ud fra det, han er vidne til. Og det er hans begrænsning. Hans styrke ligger i, at han er utrættelig i sit forsøg på at finde frem til det. Men hans begrænsning ligger i, at han forstår slet ikke, at det er mennesker, der har noget inde i hovedet, som er afgørende for disse menneskers måde at opføre sig på. Deres tanker, deres følelser, kort sagt deres bevidsthedsliv, det er det, der styrer og regulerer det mere end noget andet. Og så længe han ikke har forstået det, så er han kun stofsideforsker. Men i det øjeblik, han pludselig forstår det, og ovenikøbet måske fik indblik i de tanker og følelser, der er til stede det enkelte menneske, så vil han jo pludselig helt anderledes dybt forstå, hvorfor de handler, som de gør. Så er han blevet livsytringsforsker, for så kan han se deres bevægelser osv. som livsytringer, som udtryk for de følelser og tanker, de har i sig. Fuldstændig på samme måde med naturvidenskaben, som vi kender den i dag. Den forsker i partikler, atomer, molekyler og elektroner osv., og den ser det alle sammen netop som partikler, der virvler rundt mellem hinanden, og de følger nogle mønstre, men nogle gange så bryder de dem, det er jo kvantefysikens problem, så bryder de dem og handler helt vilkårligt, og man vil ikke komme længere i sin forståelse af det, før man kan inddrage intuitionen i sammenhængen, og på det grundlag skaffe sig så at sige adgang af bagdøren til det bevidsthedsliv, der rører sig ind i den enkelte partikel, i den enkelte elektron osv., og på det grundlag forstå, også her er der tanker og følelser og idéer og fantasier. Og altså det levende univers. Det levende, bevidst, der er et bevidsthedsliv inde i disse små mikropartikler, arbejder ligesom i mennesker på rådhuspladsen. Og det øjeblik, man kan skaffe sig indblik i det, så vil man jo pludselig forstå, at det er andet og mere end bare årsagsvirkningsforløb. Det er livsytringer. Og får man virkelig dyb indsigt, og det vil sige en stærk intuition, intuitionsadgang til tingene, så kan man ovenikøbet også begynde at forstå, hvad det er for tanker og følelser, der rører sig nede i alt det stof, som naturvidenskaben beskæftiger sig med. Og så bliver det en åndsvidenskab, for så er det jo den åndelige side af sagen, man vil koncentrere sig om. Og det andet, det er bare virkningerne af det, der foregår på den åndelige side. Det er vel netop også det, der er, skal vi kalde det, problemstillingen imellem åndsvidenskab og eller åndsinteresse i første omgang. Nu vil jeg ikke kalde det videnskab endnu, men åndsinteresse og så naturvidenskaben. Man hører jo meget tit, at naturvidenskabsfolk, når de siger vrøvl og sludder til ting, som knytter sig til åndelig idégrundlag. Og man hører desværre også meget tit, at åndelig interesserede mennesker går fuldstændig grassat over for naturvidenskaben, for de ser jo ikke noget, de forstår jo ikke noget, og det de laver er ikke noget bevendt. Det er jo det er meget forståeligt. Skyttekravskrigen der, som er typisk. Jamen, det er jo meget forståeligt, fordi hvis nu vi vender tilbage til folkene på rådhuspladsen, hvis de blev bekendt med denne makroforskers og måde at opfatte dem på, så vil de jo protestere vildt, og de ved jo godt, hvad det er, der driver dem hver især. Og de vil føle sig krænket over, at denne forsker og ikke forstår noget så elementært som det, at de er levende og har tanker og følelser ind i sig, og det er dem, der styrer dem.
Og det er jo det, der er åndsforskerens og den åndsinteresseredes problem i dag i relation til naturforskeren. Fordi naturforskeren, han vil slet ikke høre tale om det åndelige som noget, der egentlig er virkeligt. Han ser jo alt det åndelige som noget, materien frembringer. Som et spin-off eller en akkurat som sved er noget, vi udvikler, når vi anstrenger os fysisk. Sådan ser han jo faktisk også bevidsthed og tanker osv. som noget, materien producerer. Ja. Og som man ikke kan tage mere alvorligt end hvad som helst andet materien producerer. Mens den åndsinteresserede utrykkeligt ser sine tanker, sine følelser, sin bevidsthed som det væsentlige i sammenhængen. Og alt det, der så foregår som en reaktion på det, som en virkning af det. Og det er klart, at hvis den åndsinteresserede konfronteres med naturforskerens meget døde syn på tingene, og på ham selv inklusiv, så må han jo protestere. Og denne protest har jo også følger for alt andet i tilværelsen, som vi er vidne til. Men altså, når ikke naturforskeren vil være med, så er det fordi, han er bundet i sin metode, og den tradition, der knytter sig til den metode, og som tager sit udgangspunkt i opgøret med kirken i 1500-tallet, hvor man jo faktisk var tyranniseret af kirkens forklaringsmodeller, hvor, som jo ikke var nogen forklaringer, fordi det var bare Guds vilje i den sag, det var Guds vilje i den sag, og når en mand fik en tagsten i hovedet, så var det Guds vilje på den måde. Men altså, det er jo ikke en forklaring, man kan bruge til noget, når det kommer til stykket. Og det er klart, at naturvidenskabens mand, han har røde knopper, ja, når nogen kommer derhen i den retning. Og det kan han slet ikke tage. Nej. Og derfor så kan de to parter slet ikke tale med hinanden. Og resultatet er den situation, vi har i dag, hvor det religiøse, og det er jo også den åndsinteresserede, det religiøse og naturvidenskaben, de er stærkt i konfrontation med hinanden. Der er selvfølgelig, og jeg er ganske vist, der er ved at ske en vis opblødning, men det er en meget lille og sporadisk opblødning nu, men den er på vej. Vi skal selvfølgelig tale lidt mere om den netop i dette program her, hvor vi skal prøve at kigge lidt på, kan vi kalde det, ydergrænserne af naturvidenskaben og måske også den begyndende åndsforskers forståelse for naturvidenskabens dilemma og problemstilling, meget som vigtigt, jo måske er noget af det vigtigste, og som vigtigt. Måske er meget overset, når det kommer til stykket. Ja. Jo, fordi folk, der er interesseret i det åndelige, og som møder naturvidenskabens syn på tingene, de reagerer selvfølgelig først følelsesmæssigt på det, ved at stille sig afvisende over for naturvidenskaben generelt. Men samtidig så er der også mange, der ligefrem udvikler en slags skræk over for naturvidenskaben, hvis de prøver på at sætte sig ind i, hvad naturvidenskaben argumenterer med. Fordi det er jo så kolossalt indviklet, at det stiller krav til en meget stor interesse hos den pågældende, for at man virkelig kan komme ind i det. Og det er ikke alle, der er parat til at investere det. Og resultatet er, at de bare ser naturvidenskab som noget skrækindjagende, og som noget, der først og fremmest er spørgsmål om indviklet matematik osv. Og det virker simpelthen frygteligt på dem, og det er med til at cementere skellet imellem naturvidenskab og åndeligt interesserede mennesker. Hvis vi nu går et skridt videre og kigger på den samfundsnytte, som naturvidenskabens maskineri vil drage for os og skabe for os, kan man sige, i den kommende fremtid, hvor vi jo er netop i denne gennemgang ved ligesom at prøve at nå frem til, at der kommer en overgangsfase imellem det, vi står i nu, og så til nogle rigtige mennesker, så kan vi vel også nå frem til at opfatte disse maskiner på en lidt anden måde end det store maskintyranni, og vi kender maskinvælterne, og vi kender problemstillingerne på journalister og trykkerier og lignende, hvor den nye teknologi bliver holdt nede i 5, 6, 7, 8 år, for ellers så bliver der for mange fyret. Og vi har jo et dilemma imellem vores samfundsliv, skal vi sige, den fremgang, som naturvidenskaben har rent teknologisk, og så den manglende evne til omstilling, som vi mennesker jo har. Du tænker på den teknologiskabte arbejdsløshed? Simpelthen, ja. Og der har vi jo en modsætningsforhold, som også mange øjne interesserede, ligesom bruger som argumentation mod naturvidenskaben, i stedet for måske at nå frem til nogle omskiftelser. For det er jo netop omskiftelserne, der egentlig er roden i det at overhovedet skabe et nyt menneske. Ja, det er klart. Det er klart. Og det er så meget mere som, altså det Martinus forstår ved det nye menneske, det rigtige menneske og det rigtige menneskerige. Det er jo utrykkeligt et helt nyt naturrige på jorden, der står ved siden af de tre, vi har i forvejen. Og det er dyreriget, planteriget og mineralriget. Så det nye menneske er virkelig en radikal nyskabelse, for så vidt det adskiller sig lige så meget fra det nu gældende menneske.
som dyret skiller sig fra planten, og planten skiller sig fra mineralet. Så det må man virkelig sige. Og i den sammenhæng, der vil de maskiner, som nogen har frygt for, med god grund, de vil være det helt afgørende grundlag for, at man kan skabe dette menneskerige, som vil udmærke sig ved, det at det enkelte menneske får stillet en stadig voksende fritid til sin rådighed. Og det fører så til spørgsmålet, hvad skal man bruge den til? Skal man forsumpe i den i lediggang, eller er det muligt at udnytte den konstruktivt på en eller anden måde? Og svaret er selvfølgelig ja med hensyn til den sidste mulighed. Fordi mennesket har jo en ressource inde i sig selv. Først og fremmest i sin hjerne, og dernæst også i sit hjerte. Disse to områder rummer nogle ressourcer, som har et omfang, der faktisk er ubegrænset, og som så at sige ikke er blevet opdaget endnu. Det er kun de åndsinteresserede, der er på vej til at opdage de muligheder, der ligger i det. Og det var kun søluften ved havet. Og det var søluften i nærheden af havet. Okay. Og så kan vi så pege på en kategori mere, nemlig de materielt velstillede tilbage gennem tiden. For de har jo for et meget stort antals vedkommende udmærket sig ved, at de jo særdeles udmærket er i stand til at udnytte den meget store del af fritid, de har til rådighed, på en konstruktiv måde. Gennem dette, at de begynder at tage fat på forskellige interesser. Kunst og videnskab, for den sags skyld. Og samfund og en masse forskellige ting i England. For eksempel, der var en politiker, han udgik jo selvfølgelig fra overklassen, indtil man kom længere frem i tiden, men der udgik en politiker jo fra overklassen, og det var jo en selvfølge, at han ikke skulle have noget for sit politiske hverv. Det var et privilegium at være politiker, og det skulle man sandt ikke have noget for. Tværtimod, det var med til at retfærdiggøre den økonomiske årlige enhed, man havde, når den blev brugt i samfundets tjeneste på den måde. Og sådan en politisk arbejde, det var jo mere end rigeligt til at beskæftige et menneske fulltime. Men altså, det er også bare søluften i nærheden af havet, den måde velstillede mennesker altid har vist sig i stand til at udnytte det mål af fritid, de havde til rådighed. Det er kun søluften i nærheden af havet på den måde, at heller ikke de har virkelig fundet frem til de sande ressourcer, de rummer i sig. For sagen er jo den, at den hjernestruktur, vi er besiddelse af, den anvender vi vel allerhøjst 10% af, når det kommer højt. Og forskere mener jo, at det faktisk kun drejer sig om 3-4% af den samlede kapacitet, vi har. Resten ligger mere eller mindre brak og venter på at blive taget i anvendelse. Og man kan jo nok forestille sig, hvad der sker, når alle 100% kommer i anvendelse. En skikkelse som Einstein, ham regnede med, han anvendte vel omkring 10% af sin samlede hjernekapacitet. Men også for ham var der 90% tilbage. Og når man tænker på, hvordan han ragede op åndeligt, ikke bare lige som forsker, men på mange andre områder også, også som humanist for øvrigt, og forkæmper for humanistiske idealer. Jamen altså, hvis man tænker sig, at han udnyttede 100%, så får man jo et overmenneske, et supermenneske frem. Og det er dette supermenneske, der ligger i svøb i os alle sammen. Og der har vi altså en ressource, som vil stille krav til al den fritid, vi overhovedet kan frembringe. Og det er det, der er maskinernes egentlige opgave, det er at skænke os den fritid på et sådan grundlag, at vi også har råd til at udnytte den, uden at skulle lide særlige fysiske afsavn. Se, en af de ting, som vi jo, når vi taler om naturvidenskab og åndsvidenskab, kommer ind på, så er det jo selvfølgelig også et spørgsmål om, hvordan man egentlig opfatter tingene. Og nu gav du det strålende eksempel med Rådhuspladsen, og folk de styrtede rundt osv. Og hvis man spørger mennesker, som styrtede rundt på Rådhuspladsen der og kiggede op og så, der var det store makrovæsen af en forsker, der kiggede ned på dem, så, som du selv siger, så ville de blive sure over ikke at blive taget alvorligt som mennesker, som levende væsener. Men i virkeligheden bliver vi jo desværre alt for tit sure i det hele taget, når vi opfattes som ikke objektive. Og vi kan jo næsten ikke komme til at tale om åndsvidenskab og naturvidenskab, uden måske lige at komme rundt om, hvad objektivitet egentlig er. For forskeren vil jo sige, at hans eksempler, hans eksperimenter, hans undersøgelse, det er objektiv undersøgelse. Og han vil sige, at det, som åndsmennesker kommer med, at de kan se, at de kan opleve igennem deres intuition, det er noget subjektivt vrøvl, eller i bedste fald er bare noget subjektivt. Men egentlig, dybest set, er der vel egentlig kun subjektivitet, sådan, hvis man sådan skulle gå virkelig til bunds i det.
Altså både og. Både og. Nu er det jo nok ikke rigtig lige skåret for en radioudsendelse og fordybe sig i forskellen på subjektivitet og objektivitet, for det er meget abstrakt. Men altså, man kan jo meget firkantet sige, at det objektive, det er jo genstandenes verden. Det ligger jo i selve ordet objekt. Det er genstandenes verden. Mens subjektivitet, det er subjektets, altså jegets verden. Det er jegets måde at opfatte tingene på. Og naturvidenskaben, den forsøger jo, og har jo med hidtil, indtil 1900 i hvert fald, med held, præsenteret sig som en objektiv videnskab. Og når den har kunnet gøre det med held, så er det jo fordi, at den netop har støttet sin forskning til det, vi var inde på før, nemlig eksperimentets dom. Den forudsætter nemlig, at det eksperiment, der skal bekræfte en teori, det kan udføres af enhver, og resultatet vil altid være det samme. Med andre ord, objektiviteten, den fremgår, at det mulige i at gentage et eksperiment den ene gang efter den anden, og altid med samme resultat. Det er det, man støtter sin objektivitet på. For det er jo klart, at selve resultatet, som noget, der indgår i en forskers tænkning over tingene, som indgår i hans bevidsthedsliv, er jo selvfølgelig subjektivt. Nemlig. Men det kan man lade ud af betragtning så længe, at man ikke begynder at tolke det, man kommer frem til. At man ikke begynder at tolke det længere, end de matematiske formler tilsiger. Længere, end selve eksperimentets dom tilsiger. Nemlig, at der består et objektivt, ydre, genstandsmæssigt årsags- og virkningsforhold, som lader sig gentage den ene gang efter den anden. Det subjektive ville komme ind, hvis forskeren begyndte at spørge sig selv, jamen, hvorfor sker dette her egentlig i en dybere betydning? Hvad er forklaringen på, at den og den årsag giver anledning til den og den virkning den ene gang efter den anden? Hvad er dybest set egentlig det årsagsmæssige kontra det virkningsmæssige? I det øjeblik, han så at sige begynder at blive filosof i sin rolle som videnskabsmand, så trænger han ind i det subjektives område, og så begynder han faktisk at blive åndsforsker. Og det er jo foreløbig bandlyst inden for naturvidenskaben. Fordi så føler man, så skrider grunden under naturvidenskabens troværdighed, og grunden under det, der gør, at den har præstationskraft, at den kan virkelig frembringe nogle resultater. Så derfor er det bandlyst, at man begynder at tolke tingene i en åndsvidenskabelig betydning inden for forskningen. Men du sagde jo netop noget, der var meget vigtigt netop for lige den snak, vi har nu, og som jo i virkeligheden er meget vigtig for hele naturvidenskaben i det, at du startede med at sige, i hvert tilfælde indtil år 1900. For hvis vi nu vender os til åndsforståelse, så er år 1900, jeg vil altså sige fra 1880'erne og frem til 1930'erne, det er jo et meget, meget spændende, nogle meget spændende 10 år, der ligger der. For det er jo, her har vi jo fødslen både af teosofi, antroposofi, Martinus kosmologi, og i det hele taget har vi en masse påvirkninger rent åndeligt set, der sker der, men vi har sandelig også nogen på den naturvidenskabelige side. Det er jo netop et meget interessant sammenfald, og altså man kan jo ligesom tillade sig at være bagklog, i hvert fald hvis man er solgt eller købt på Martinus kosmologi, så kan man jo godt være bagklog og ligesom sige, at der er sammenfald, der ligner en tanke. Ja. Fordi det er jo nemlig rigtigt, disse åndelige bevægelser, de begynder jo at opstå og gøre sig gældende, og de er jo udtryk for en markant, en definitiv afstandtagen fra de resultater, naturvidenskaben til da var kommet med, som noget, der kunne tilfredsstille menneskets længsel efter en løsning på livets mysterium. Og herunder ikke mindst de tre grundlæggende spørgsmål, hvor kommer vi fra, hvorfor er vi her, og hvor går vi hen? Fordi disse tre spørgsmål har videnskaben ikke nogen tilfredsstillende løsning på. Den har godt nok, eller giver sig ud for at have en løsning på de tre spørgsmål, der kan tilfredsstille fornuften, men de kan bestemt ikke tilfredsstille menneskets egen følelse. Og det gør også, at mennesket, det enkelte menneske, kommer i oprør mod naturvidenskaben, fuldstændig på samme måde som de små mennesker på rådhuspladsen, der ikke vil acceptere, at de bare bliver betragtet som partikler. Fordi det enkelte menneske, det registrerer jo sit følelsesliv, og det vil jo herunder også sige, dets håb, dets længsler, dets drømme osv., det registrerer det enkelte menneske jo som noget lige så legitimt som dets evne til at tænke logisk. Noget, der lige så godt har krav på at blive tilgodeset, som det, at man skal tænke logisk og rationelt osv. Og det
et behov, det kan naturvidenskaben ikke på nogen som helst måde imødekomme. Tværtimod, de resultater, den kommer med, de er jo skrækindjagende for den side af menneskelivet, fordi de dømmer os alle til forkrænkelighed, til timelighed, at man altså kun har det ene liv, og dybest set så er det hele et stort paradoks. Og ligegyldigt. Ja, faktisk ligegyldigt. Det er uden mål og med. Det kan vi komme tilbage til senere måske. Men altså kort og godt, det gør, at det enkelte menneske, det kan ikke med hele den side af sig selv bruge naturvidenskabens resultater til ret meget. Herunder også, når vi taler om livets prøvelser, mennesker, man mister, forældre, der mister deres børn osv. osv. Alt det, hele denne meget vigtige side af sagen, rent bortset fra, at alt hvad vi foretager os, det er overvejende drevet af vores følelser. Herunder også det at drive videnskab, krige osv. Alt sammen er det jo i virkeligheden, har det sit udgangspunkt i vores følelsesliv. Så det er jo mindst lige så vigtig en side af vores tilværelse som vores intellekt og det videnskaben står for. Og det er dette svæl imellem det videnskaben kan forklare og så hele det behov, for en dybere forklaring, mennesket har i kraft af sit følelsesliv, der skaber konflikten mellem videnskaben og det åndelige menneske. Og det er jo netop denne anden side af sagen, som disse forskellige bevægelser gør forsøg på at tilgodese med nogle helt andre forklaringsmodeller, teosofi, antroposofi, Rosenkreuz og Martinus og så videre, så videre. Og den traditionelle kirke for den sags skyld. De prøver så netop på at tilgodese hele den side og give menneskets liv en mening set i en højere overordnet sammenhæng, hvad naturvidenskaben absolut ikke gør. Den frakender mennesket en sådan overordnet rolle. Og det gør jo, at disse bevægelser, de får jo en tilslutning, som er meget forståelig, men som alligevel, når det skal siges rent ud, bygger på et grundlag, som ikke er helt tilfredsstillende. Fordi man i masser af tilfælde fuldstændigt overser og udelader og ser bort fra en række barske kendsgerninger, som naturvidenskaben kommer frem med, og som burde give anledning til stillingtagen hos disse forskellige bevægelser. Vi kan tage sådan noget som udviklingslæren for eksempel. Den måde naturvidenskaben forklarer udviklingslæren på og begrunder den, burde ses som en udfordring i de åndelige bevægelser, som de faktisk havde pligt til at tage op på en sådan måde, at det resulterede i en syntese mellem det åndelige syn på tingene, og så det naturvidenskaben, der står for det rent rationelle fysiske syn på tingene. Sådan at man kunne se det som en stor overordnet proces, en skabelsesproces. Martinus kosmologi giver vel egentlig, er vel en af dem, der sidder, skal vi sige, midt imellem de to brædder imellem. Altså vi har darwinisterne på den ene side i sin groveste udgave, og så ja. Har vi skabelsesfolkene i den anden ja. Ende, og de sidder så og kaster ja. Møg i hovedet på ja. Hinanden. Ikke? Ja. Og man kan jo sige, at Martinus kosmologi er måske egentlig kun danne bro imellem disse. Det kunne danne bro, og det... Hvordan? Jamen altså, det kunne den gøre, fordi Martinus fremlægger jo også en udviklingslære, som medtager menneskets sande format, kan man sige. Altså, det tager også hensyn til menneskets åndelige side, dets evighedsnatur osv., og fremstiller udviklingen, hele evolutionen i en større overordnet sammenhæng, som udtryk for en guddommelig skabelsesplan, der fuldbyrdes, men vel at mærke i overensstemmelse med de vilkår, med de retningslinjer, med hele den proces sammenhæng, som naturvidenskaben gør rede for, og som den ser som den eneste forklaring på det hele. Men der kommer Martinus altså med en meget betydelig overbygning til den forklaring, som lader sig forene modsigelsesfrit med det, naturvidenskaben står for. Men jeg må jo så samtidig desværre sige, at det er min erfaring efter 30 års beskæftigelse med Martinus' arbejde, at det er meget, meget få inden for Martinus' arbejde, der overhovedet har opdaget det og interesseret sig for det, og sat sig så meget ind i det, at de er i stand til at føre Martinus' tanker frem på en relevant måde, der virkelig kunne skabe opmærksomhed om dette arbejde, også i naturvidenskabelige kredse, fordi det lader sig gøre at præsentere det på en sådan måde, at det må aftvinge naturvidenskabsfolk respekt, og samtidig få dem til at se en mulighed for at forstå deres udviklingslære i en større sammenhæng, der ikke alene er større med hensyn til hele perspektivet, men også på den måde, at her vil man se en udviklingslære, der også tilgodeser menneskets følelsesliv, menneskets ønske og behov for at se sit eget liv i en større overordnet sammenhæng, se det indgå i en meningsfuld overordnet plan. For det har vi jo alle sammen behov for at se vores liv
som noget, der betyder noget, ikke bare lige for os selv, men også i en større overordnet sammenhæng. Og hvor livet ikke kun er spørgsmål om det her nu fra fødsel til grav, som vi taler om, men hvor det enkelte menneske har lov til at se sit liv i et større udviklingsperspektiv, som det indgår i fra først til sidst. Hvis vi nu lige går lidt tilbage til darwinisterne og skabelsesfolkene, så kan man jo sige, at for mange mennesker, som interesserer sig for åndelige ting, der er skabelsen en naturlig proces, mens darwinismens udvælgelsesproces er, hvad skal vi kalde det, knap så spændende for dem. Ja, det er jo rigoristisk og materialistisk. Ja, netop, ja. Og så er det jo netop, synes jeg, at Martinus' kosmologi er så eminent fint til at kunne påvise, at begge dele er rigtige. I modsætning til to grupper, så er der i virkeligheden kun én, når det kommer til stykket. Netop. Det er, men Niels Bohrs ord således, at det modsatte af én sandhed meget vel kan være en anden sandhed. For nu at vende tilbage til det spændende tidspunkt, vi var så smart begyndt at tale om, nemlig omkring år 1900, hvor vi jo pludselig møder en ny slags fysik, og samtidig altså har nogle vældige åndelige, skal vi kalde dem, impulser, som ligesom kommer ind. Så kan vi jo tillade os, i hvert fald gennem Martinus' briller, at se det som en samlet impuls, når det kommer til stykket. Ja, eller hvordan? Jo, han taler jo om kosmiske verdensimpulser. Og for at forstå dette begreb, så må man gøre sig klart, at Martinus ser hele det univers, vi lever i, som en levende struktur. Og det vil sige, befolket af væsener, om end af helt anden form og udstrækning, end vi som mennesker repræsenterer, men altså ikke desto mindre væsener, der har et tankeliv, et følelsesliv, der simpelthen har et bevidsthedsliv, ligesom som os, og hvor der er en organisk sammenhæng i det hele. Og der taler Martinus om, at fra visse centre i det mælkevejssystem, vi lever i, udgår der fra tid til anden nogle energiimpulser, som stråler igennem mælkevejen, og på sin vej påvirker det liv, den måtte støde på vejen, og herunder det liv, der er her på denne klode. Martinus taler om sådan en kosmisk verdensimpuls, og den virker altså på den måde, at den giver anledning til nye kulturforløb, til drejninger af herskende opfattelser og synsmåder osv., nye religioner, nye videnskaber osv. Det har kloden før været udsat for sådanne impulser, Martinus taler om flere af disse verdensimpulser, og de udværker sig alle sammen ved at have skabt et løft inden for menneskets evolution, det samlede evolution. Og det er således, at også omkring 1900-tallet hævder Martinus, at der begyndte at stråle en sådan verdensimpuls ind over kloden, og det gør der for øvrigt stadigvæk. Og han ser i den acceleration af naturvidenskaben, og især det omsving i naturvidenskaben, ikke mindst, som det gav anledning til, men også humanismens opkomst med Røde Kors og så videre, også de åndelige bevægelser, vi var inde på før, mange andre ting, den nye kunst og så videre, alt sammen er det udslag af denne nye impuls, efterhånden som den gør sig gældende. Og der kan vi måske lige opholde os et øjeblik netop ved videnskaben, som jo er ret vigtig for hele vores skæbneforløb. Fordi for videnskaben sker der jo det, at netop den objektivitet, man brystede sig af hidtil, at den fik et grundskud, så at sige, netop omkring år 1900. For det er jo det år, den tyske forsker Max Planck, fysiker Max Planck, at han opdager det såkaldte virkningskvantum. Hvad det er, det kan vi måske komme ind på lidt senere, men det giver i hvert fald anledning til en helt ny måde at opfatte den fysiske virkelighed på. Og det er en opdagelse, som kan bruges til at forklare nogle helt nye iagttagelser i den fysiske virkelighed. Nemlig den iagttagelse, at stoffet ikke altid opfører sig, som det skal. Vi var inde på før, at det, der bekræfter naturvidenskabens objektivitet, det er jo eksperimentet, at det kan lade sig gentage den ene gang efter den anden og føre til nøjagtigt det samme resultat. Men i det øjeblik, man begynder, og det var jo det, der blev muligt omkring 1900 og frem efter, at man begyndte virkelig at kunne håndtere iagttagelsen af de ganske små atompartikler. Og efterhånden, så man kom ind på livet af dem og begyndte at kunne udforske dem meget præcist, så viste det sig, at de opfører sig ikke på den måde, som der var foreskrevet af objektivitetskravet. Det er jo ikke til at have med at gøre, jo. Det er jo frygteligt. De opfører sig spontant fuldstændig som folk på Rådhuspladsen. Ja. Pludselig så forandrer de retning, og pludselig så gør de noget fuldstændig uventet, og man kan slet ikke stole på, at de vil opføre sig sådan, som de skal og bør.
Og det har man jo ikke nogen virkelig forklaring på. Man er kommet til rette med disse kendsgerninger på en måde, som ikke mindst Niels Bohr og hans skole har æren for. Det er den såkaldte Københavnerskole og den kvantefysik og kvantemekanik, som man der har udviklet, hele den matematik omkring det, som man har udviklet, og som gør det muligt at leve med disse kendsgerninger på en meningsfuld måde, og også på en måde, teknologien kan få nytte af, fordi det er hele computerindustrien faktisk et udtryk for. Den hviler på denne opfattelse af atomernes måde at opføre sig på. Det er det nye for fysikken, der jo er den hårdeste videnskab af naturvidenskaberne, af frontvidenskaben. Det er jo det nye, det er, at man har måttet gøre op med hele dette meget sikre objektivitetspostulat osv. Og er egentlig efterladt i en situation, som hvis man tænker sig, at det hele udvikler sig, vil gøre det nødvendigt at sadle om og begynde at tænke i fuldstændig nye baner. Og baner, der med sikkerhed vil føre frem til en begyndende åndsvidenskabelig attitude, en begyndende åndsvidenskabelig holdning. Men det kommer langsomt, fordi man jo stadigvæk er bange for at havne i en subjektivitetsforståelse, som giver grobund for alle mulige fortolkninger, der ikke kan kontrolleres, som ligesom står for den enkelte forskers egen regning, men som man ikke kan have den samme tillid til, som eksperimentets dom, der er objektiv. Altså, vi er pludselig tilbage i de religiøse flip. Netop, ja. Indtil det øjeblik, hvor intuitionen hos den enkelte forsker eller det enkelte menneske bryder frem i et sådan omfang, at hvis man tænker sig, at det begynder at ske for flere forskere, så kan de begynde at udveksle dybere erfaringer på et fælles grundlag af en sådan art, at de kan blive enige med hinanden om den tolkning af dit eller dat. Fordi de begge to har fået pipeline ind til den guddommelige databank. Og der kan hente de faciter, den viden, den forståelse ud, som er nødvendig for, at man kan tolke en ganske bestemt ytring på en helt relevant måde. Og det skaber så en ny sammenligningsvidenskab, nemlig intuitionssammenligningsvidenskab, ja, hvor man har samme terminologi ud fra, ja, nogle helt andre begrebsstrukturer. Men altså, hvor det hviler på et fælles erfaringsgrundlag. Det er klart, så længe der kun er én eneste forsker, der eventuelt har fået denne intuition magt, jamen han står jo alene. Han er jo ligesom manden, der skal starte med at sælge telefoner ude på landet. Hvem skal købe den første, for hvem skal han ringe til? Ja. Ikke? Og sådan også med denne forsker der, som står helt alene med denne dybe erkendelse. Han kan jo ikke sælge det til de andre, for de kan jo ikke kontrollere ham. Nej. Men er der bare én mere, og de to, så vil de to jo kunne se det samme på den samme måde og blive enige. Og efterhånden, som der kommer flere og flere, og det gør der, hævder Martinus, så må vi tage ham på ordet, så vil der opstå en fuldstændig ny videnskab, som hviler på et lige så sikkert grundlag som den nuværende videnskab, men som forstår tingene på en langt dybere måde end den nuværende videnskab. Og det er også en konsekvens af den nye verdensimpuls, og det er dens indflydelse og de virkninger, den har på videnskaben. Konsekvensen er jo også, at ordet intuition vil blive brugt mere, og det er jo noget, vi allerede ser. Det ser vi jo netop. Vi kan jo gå til Dagbladet Børsen og der, ja, finde annoncer, hvor der står om ledere, så, ja, intuition ønskes. Ja. Vi kan gå til Nobelpristagerne, præcis, som netop taler i fjernsynet, og vi sidder alle sammen, og pludselig så ser, ja, vi, de taler sørme om intuition hele netop tiden. Som afgørende for deres forskning. Som begyndelsen, ja, på alting, ja, ja, for, ja, dem. Ja. Og der har vi vel nok en slags opblødning. Ja, jeg kalder det gennembrud, men det er måske så meget, men opblødning er måske et bedre ord. Ja. Jeg tror, at man må nøjes med forløb at tale om opblødning, fordi de jo ikke rigtig er klar over, hvad det er, de har med at gøre, når de taler om intuition. De har hver især en eller anden form for erfaring for, at intuitionen rører på sig. Den rører på sig i dem. Hmm. Men da den ikke bryder igennem, så kan det være lidt forskelligt, som den ytter sig hos den ene og hos den anden. Mens i det øjeblik, den brød igennem, så vil det være en lige så klar og veldefineret egenskab, som for eksempel intelligensen er det for os. Og så længe det ikke er tilfældet, så må man, jeg tror, man må nøjes med at tale om en opblødning, fordi de mærker, hvor det snærper henad, men de ved ikke helt præcis, hvad det er, de har med at gøre. Nu vi kigger på netop det, som hedder opblødning med videnskabsfolkene, så er det selvfølgelig naturvidenskabsfolkene selv, vi taler om. Men vi var også lige ved at få fat i en lille ende før, nemlig den, der handler om dem, der går til ydergrænsen, og som ligesom ser deres snit til at måske gå nogle skridt videre end ellers lovligt var.
De bliver jo også regnet for lidt cranky, altså lidt underlige, men har dog fået en vis interesseflade også i naturvidenskaben. Vi kunne jo vende os til David Bohm, Robert Sheldrake, vi kunne vende os til James Lovelock og med ham mange, mange flere. Og selvom nu lytterne ikke lige kender nogle af de her navne, så kunne du måske lige ridse op, hvad det er, de egentlig er, skal vi sige, har gjort. Hvad det er, de egentlig har bevæget sig ud på tynd is med, og hvor de begynder sådan at bløde lidt op også i yderkanten. Ja, det har de jo først og fremmest på den måde, at de udvider naturvidenskabens arbejdsområde, dens arbejdsmark. For Sheldrakes vedkommende, han er jo biolog først og fremmest, og han opererer jo med noget, han kalder morfogenetiske felter, altså formskabende felter. Og disse formskabende felter, de kan ikke påvises fysisk på samme måde som selve de organismer, de er formskabende på. Han har jo en teori, der går på, at disse formskabende felter, de er de egentlig ansvarlige for organismernes byggeplaner og hele den form, de har, måde de udvikler sig på. Er det sådan slags gener? Jamen ikke fysisk set. Nej, det er altså... Det er snarere, hvis man tænker sig fænomenet klangfigurer. Det er en slags figur, der udvikles på den måde, hvis man tænker sig, at man har en magnet, og man oven på den lægger et stykke papir, og oven på papiret drysser nogle jernfilesbånder, og så man knipser lidt på papiret, så vil de jo danne, lægge sig et ganske bestemt mønster, og det vil afsløre de kraftfeltlinjer, der udgår fra magneten. Ja. Når jeg sagde klangfigurer, men det er jo noget andet. Det er, hvor man har en metalplade, så lægger man noget sand på den og stryger på siden af den med en violinbue. Så bringes metalpladen i svingning efter et ganske bestemt mønster, og det mønster afspejler sig i, at sandet lægger sig til rette på den ganske bestemte måde. Så kan man se dette mønster. Hvis vi vender tilbage til magneten, som afslører sit kraftfeltmønster i jernfilesbunderne, så kan man sige, at det, Sheldrake taler om, det er en slags magnetfelt, men det er ikke fysisk påviseligt som et hvert andet magnetfelt. Det er altså egentlig kun påvise i kraft af sine virkninger, altså jernfilesbunderne i det her tilfælde. Men han har stærke belæg for at antage eksistensen af disse morfogenetiske felter alligevel. Til trods for, at de ikke kan påvises i almindelig fysisk forstand. Og det er netop derved, at han skiller sig ud som et sort får i flokken, fordi det ville være utænkeligt for bare 20 år siden, at man tillod sig at tale om noget, der ikke kan påvises fysisk objektivt uden nogen som helst diskussion. Det tillader han sig, og han fører så mange belæg i mange for det, at det må erkendes, at det lyder meget tilforladeligt. Selvfølgelig kan han ikke overbevise alle, og måske endda kun meget få, men det gør indtryk. Og det gør specielt indtryk, fordi han jo ikke er den eneste til det. Der er også folk på andre områder. Der er blandt andet David Bohm, som vi talte om, som jo er en højt respekteret partikelfysiker, som i øvrigt med baggrund i en, det Martinus ville kalde en kosmisk glimt som barn, udvikler en teori om, at hele den virkelighed, vi er bekendt med, træer, huse, sletter og bjerge, altså hele den fysiske virkelighed, i virkeligheden kun er en lille, tynd overflade af en meget mere omfattende virkelighed, der skjuler sig nedenunder, og som er et potentiale, altså som er en skjult bank af fantastiske formmuligheder, som bare ikke er blevet udfoldet endnu. Det, der er udfoldet af dette kæmpe hav af muligheder, det er den verden, vi kender med træ og så videre. Det kalder han den udfoldede orden. Men bagved den er der altså en indfoldet orden, som han taler om, og som heller ikke kan påvises. Det, på den måde er det beslægtet med Sheldrake, at det kan heller ikke påvises på samme klare måde, som den virkelighed, vi har lige for øjnene, og som de fysiske måleinstrumenter kan registrere og så videre. Men han taler ikke desto mindre om den. Han har sine egne grunde til det, og han er samtidig i stand til at føre belæg for det på en sådan måde, at det gør indtryk. Så selvom han regnes for en kætter i videnskaben, akkurat som Sheldrake, så har hans synspunkter alligevel indflydelse, og de har ikke mindst indflydelse i de unge forskerkredse, hvor man leder efter nogle nye muligheder for at tjene sine sporer, og nogen har mod til at tage hans sådanne idéer op, selvom de er kætteriske, og af dem har så igen nogle måske held til at få fat i noget, der virkelig kan bære. Og dermed så skaber de sig karriere på det område, samtidig med, at de skaber fremgang for videnskaben på helt nye felter og områder.
som er væsentligt forskellige fra dem, videnskaben har beskæftiget sig med tidligere, og som er et skridt på vej mod åndelig videnskab. Det gælder både Bohms indfoldede orden og Sheldrakes morfogenetiske felter. Og det er jo her interessant at tage i betragtning, hvis vi lige skulle vende tilbage til Martinus udviklingslære, som jo er en slags skabelseslære, og som blandt andet opererer med noget, der svarer til Sheldrakes morfogenetiske felter. Han kalder det paragenetiske felter. Og det vil sige, åndelige kraftfelter, der er skabt og tilrettelagt af for eksempel mennesket for lange, lange tider siden. Man må her forstå, at mennesket opfattes som et evigt væsen af Martinus, der har en fortid i høje åndelige verdener, hvor det har haft kosmisk bevidsthed osv., og hvor det på det grundlag har kunnet udvikle og tilrettelægge sin egen fremtid engang i fysisk virkelighed. Den fremtid, der er nutid for os her og nu. Således at forstå, at de organismer, vi har, de er ikke blevet til ved et tilfælde, sådan som darwinisterne vil have os til at tro. Men de er i virkeligheden, de har pligt til at være, som de er, i et vist omfang, fordi de er blevet tilrettelagt i fortiden. Og denne tilrettelægning har udmøntet sig i skabelsen af nogle specielle åndelige kraftfelter, nogle så at sige åndelige elektriske kraftfelter, som Martinus kalder paragenetiske kraftfelter. Ja, man kunne egentlig måske sammenligne det med sådan nogle åndelige gener, der ligger parat og parat til at udfolde sig, når muligheden er til stede. Jo, det kan man godt, men altså med den forskel, at et gen, det er jo sådan en lille fysisk størrelse i tid og rum, ikke? Men bare som en sammenligning. Akkurat. Men altså det er felter, der er ansvarlig for, at materien danner sig til på den måde, som vores organisme er udtryk for. Akkurat som magnetfeltet var ansvarligt for, at jernfilespånerne danner sig til i den form, som det er tilfældet. Og det var bare lige for at knytte an mellem Martinus og Sheldrake. Det er jo noget, vi senere i en senere udsendelse, hvor vi skal beskæftige os med en af de åndelige verdener, vi kommer til at tale betydeligt mere om. Det foregår mere detaljeret, Så det var Bohm og Sheldrake. Så der er fysik og biologi. Akkurat. Og så er der jo Lovelock, der jo også er en kætter i videnskaben, men som ikke desto mindre fremfører synspunkter, der gør indtryk, og ovenikøbet har skaffet ham ordlyd i et af de fornemmeste videnskabelige tidsskrifter, der findes, nemlig Scientific America. Lovelock, han er jo fortaler for det synspunkt, at jordkloden må ses som en levende organisme. Ikke bare en død planet med liv på, men simpelthen som en sammenhængende levende organisme, der har stofskifter og stofskiftebalancer og en masse funktioner i sig, der er afstemt efter hinanden. Og det er også et fuldstændigt nyt syn, når vi ser bort fra, at det var et Martinus kom med allerede 1932, da Lovelock formodentlig ikke engang var kommet på universitetet endnu. Der fremsatte Martinus jo det synspunkt kategorisk, at jordkloden er et levende væsen, akkurat som vi selv, om end af en anden form og med et helt andet liv, end vi har, men ikke desto mindre et levende væsen. Og dermed kan man igen se, at der er grund til at fatte interesse for Martinus' tanker alene ud fra den kendsgerning, at ting, han har sagt tidligere, som stod helt alene, og som bevirkede af mange opfattede det som fuldstændig gak, det han sagde, det begynder nu at blive bekræftet af forskere, der har mod til og visioner, der taler i samme retning, og har mod til at føre disse visioner frem i den videnskabelige debat. Der er jo faktisk en hel del forskere, som er udsprunget ud fra for eksempel disse tre forskere, vi nu har omtalt. Og for eksempel biologer, som, eller geologer og lignende, som er begyndt at undersøge jordkloden på basis af denne nye tankeform, og begyndt at se deres egne resultater på helt nye måder. Jo, fordi det gælder jo for videnskaben om at få disse kættere manet i jorden, sådan at dens egen troværdighed kan bestå, og hele grundlaget for videnskabens troværdighed kan bestå. Og derfor gælder det om for det manet i jorden, så foruden dem, der fatter interesse for Bohms og Lovelocks og Sheldrakes synspunkter, og positivt begynder at arbejde videre på dem, så er der også en herskare andre forskere, der arbejder med det ene sigte at få det manet i jorden, få det afkræftet osv. Det er jo fint, så forsker de også. Så forsker de også, og de bliver beskæftiget selv på den ene side. Men samtidig, så vil de jo, hvis de er ærlige og troværdige, så vil de jo komme med nogle resultater, som i det lange løb vil støtte de andres teorier, for så vidt de er rigtige. Ja. Vi kan måske her til den læser, lytter, eller hvad det nu skal være, der sidder derhjemme og siger, at det lyder egentlig spændende med de der mennesker, måske lave lidt,
lidt praktisk lyttertjeneste her. Vi kunne starte med at sige, at alle disse herrer har jo fået udgivet bøger også på dansk og lignende. Kan vi henvise til nogle bestemte? Og så tænker på bogen, James Lovelocks bog, Gaia for eksempel. Ja, jo. Som vi vel næsten ikke kan nævne, uden at vi også tager Peter Russells Den opvågnende jord som en slags fortolkning. I høj grad, og som er jo kolossalt beslægtet med Martinus tanker for øvrigt. Nemlig. Meget interessant. Uden han nogensinde har mødt. Ja, netop. Og hvad med, når vi går til David Bohm? Og, ja, der har forlaget Ask jo ikke mindst udgivet en serie bøger, som i det hele taget beskæftiger sig med det nye paradigme. Og her blandt David Bohm, og det er jo, hvad er det, den hedder? Altså, jeg kan ikke lige huske begyndelsen til titlen, men det fortsætter med, og den indfoldede orden. Jeg vil godt lige undersøge det. Ja, lige ud af den indfoldede orden. Ja, det eller tror jeg også, den er. Universet er den indfoldede orden. Ja. Det er noget i den retning i hvert fald. Og hvis vi skal gå til Robert Sheldrake, har vi så noget på dansk? Ja, der er jo kommet en bog, men hvad den egentlig hedder, det er okay, ikke rigtig klar over. Okay, vi vil prøve i løbet af udsendelsen og se, om vi kan komme på det. Men det var bare noget, der lige faldt mig ind. Det kunne være, at der er nogen, der ville læse lidt mere om det. Ellers kan de jo altid henvende sig til en af de... Ja, det var sådan lidt af tidsspring, men okay. lidt lyttertjeneste her. Når vi nu kigger på den generelle åndsvidenskab, så er det jo egentlig sådan, at åndsvidenskab, det er jo ligesom stiller krav om, at der er en forskning. Og jeg kunne måske nok som en person, der selv beskæftiger sig med de her ting, sige, at jeg ser ikke synderlig meget en forskning fra ånds interesserede. Ordet kosmologi kontra ånds videnskab er i virkeligheden noget, som vi måske lige burde definere i den her sammenhæng, hvor jeg har indtryk af, at Martinus kaldte sin verdensbilledefremstilling for kosmologi, med henblik på, at den senere kunne blive åndsvidenskab. Hvordan skal det forstås? Ja, det skal forstås på den måde, at altså, selv ordet kosmologi, det betyder jo læren om kosmos. Det ligger jo i ordet kosmo, det er jo kosmos. Og det er jo i øvrigt universet opfattet som et ordnet system, modsat kaos. Og logi, det hænger sammen med det græske ord logos, der betyder læren om. Så altså kosmologi, det er læren om det ordnede univers. Og det kan man jo forstå på den måde, at Martinus' arbejde, det er jo forløb i den fase, hvor det stræber efter at blive kendt for det, det står for. Så man kan sige, at kosmologien er forløb i dette, at Martinus' arbejde bliver kendt. Ja. Det er læren om kosmos, som Martinus har fremstillet det. Og når ikke man kan tale om åndsvidenskab endnu, så er det jo fordi, at forløbet, så er det kun en udbredelse af denne lære, der er tale om. Men den er ikke begyndt at udmønte sig i konkrete forskningsprojekter, hvor man bestræber sig på at føre belæg for, eller der er ovenikøbet måske bevis for rigtigheden af de standpunkter, Martinus står for. Og det hænger selvfølgelig sammen med tidsfaktoren, altså det er så ungt endnu, og for de fleste så overvældende, at man ikke er i stand til at se, hvor man skal tage fat og gribe an, for virkelig at begynde at drive forskning. Men et område, det kunne gøres på, det er jo inden for udviklingslæren, efter min bedste overbevisning. Og især fordi man med en mand som Sheldrake kan knytte an til en forsker, der på videnskabelige præmisser opererer med nogle faktorer, der er helt i slægt med ting, som Martinus taler om. Han taler jo, som vi var inde på før, om de paragenetiske felter, og Sheldrake taler om de morfogenetiske felter, og de spiller dybest set den samme rolle, og det der er forskellen, det er, at Sheldrake, han har en opfattelse af deres oprindelse, mens Martinus står for en anden. Men ikke desto mindre kunne man jo begynde at forske disse ting helt konkret og videnskabeligt, og det var der masser af andre områder, man kunne. Og i det øjeblik, man gør det, så begynder Martinus' kosmologi, altså læren om Martinus' verdensbillede, det begynder så at udmønte sig i en åndelig videnskab. Men det kræver forskning. Og det vil også givetvis komme. Hvis vi skal afslutte begrebet de uartige kættere i naturvidenskaben, som vi nu talte om før, for eksempel David Bohm og Robert Sheldrake og Lovelock, ja, så havde vi lige de her boginformationer. David Bohms bog hed Helhed og den indfoldede orden. Og Robert Sheldrake's, den hedder... Det er en ny videnskab om livet. Ja. Og netop det, at der er nogle foregangsmænd, der leder efter en slags overgangsfænomen, så det fører os jo meget hurtigt frem til
til, skal vi sige, det facit, som egentlig ligger i selve naturvidenskabens fremgang, rent åndsvidenskabeligt set i hvert fald. Fordi der er jo et facit med hele denne, skal vi sige, søgen efter et nyt univers, søgen efter en ny måde og en ny virkelighed. En ny virkelighed, ja, en ny tankegang, som kan bruges til noget. Ja. Og hvor Martinus jo påviser, at den virkelig vil blive brugt til noget. I meget høj grad, fordi hvis man skulle tale om et generelt facit for den udvikling i videnskaben, naturvidenskaben er inde i øjeblikket, så vil det være dette, at den vil føre frem til en forståelse af alting sammenhæng. Man taler jo om holisme mere og mere, og netop det begreb vil jo komme til at indgå som overskrift for den videnskab, der vil komme ud af hele den proces og omstilling, vi er inde i øjeblikket. Og holisme, det står jo for helhedstænkning, og det er jo efterhånden allerede ved at være et forslidt udtryk, men ikke desto mindre, så vil den udvikling, som videnskaben er inde i, den vil føre frem til, at videnskaben kommer til at se på hele virkeligheden, hele den fysiske virkelighed, som én levende sammenhæng. Og vel at mærke, én levende sammenhæng i den forståelse, at der er tale om ét levende væsen, som har en masse forskellige måder at ytre sig på, nemlig de måder, der eksisterer i form af de kendte levende væsener, som for eksempel mennesker, dyr, planter, insekter, mikrober osv., men også atomer, molekyler, elementarpartikler, planeter, galakser, solsystemer og hele universer for den sags skyld. Det er alt sammen forskellige projektioner, forskellige manifestationer, forskellige former, timelige former af det ene levende væsen, som det drejer sig om, og som videnskaben vil komme frem til at få føling med som det yderste og ypperste resultat af den udvikling, den er inde i. Og det er jo selvfølgelig det væsen, vi gennem religionerne har lært at kende som guddommen. Og det vil jo så betyde på den anden side set, at det, der dannede udgangspunkt for videnskabens udvikling, nemlig afstandtagen fra alt denne snak om Gud som altings årsag osv., at man vender faktisk tilbage til det samme synspunkt, men på et helt nyt grundlag. Nemlig et grundlag, der består i, at man nu har fået indsigt i de mekanismer, guddommen betjener sig af for at fuldbyrde sine hensigter osv. Og ved at man får disse mekanismer med ind i billedet, så vil man komme til at forstå disse hensigter på en langt højere, mere værdig og fornem måde, end der, hvor man altså bare for eksempel henviser til, at når Pedersen havde fået en tagsten i hovedet den skønne dag, så er der altså Guds vilje. Uden at man henviser til, hvad er forklaringen, hvad er baggrunden, hvorfor skal Pedersen udsættes for det af guddommen osv. osv. Ikke? Det vil man på den tid, hvor vi, altså videnskaben når frem til, det resultat, jeg taler om her, så vil man være i stand til at forklare det i alle detaljer. Set i sammenhæng med Pedersens forhold til helheden, guddommen. Set i sammenhæng med Pedersens fortid og hans fremtid og hans handlinger i fortiden og det, han skal blive i fremtiden osv. Det vil indgå i den forklaring, og det vil på samme måde indgå i forklaringen på alt muligt. Så vil man se det som udtryk for Guds måde at skabe på, at arbejde med de levende væsener på og med sig selv på. Det vil alt sammen være det, videnskaben beskæftiger sig med. Og det er det, resultaten kommer frem til. Det er erkendelsen af guddommen som virkelighed. Og den virkelighed, man i virkeligheden hele tiden har beskæftiget sig med, uden at vide, hvad det var, man havde mellem hænderne. Og det gør, at man kan komme til at tænke på videnskaben i det billede, som en herlig amerikansk tegner har givet i en tegning, han kalder paneldiskussion. Og den forestiller et panel af videnskabsforskere, der sidder om et rundt bord og diskuterer spørgsmålet, er Gud til? Og de overser fuldstændig af grundlaget for hele diskussionen. Det er en kæmpemæssig hånd, der holder både bordet og dem og alting oppe. Er det et herligt billede? Ja. Ja. De kigger virkelig Gud efter i kortene. Det gør det, ja. Så kirkens udtalelse om Guds uransagelige veje, det er jo altså kun uransageligt forstået på den baggrund, at man ikke har nogen redskaber at rense. Netop. Lige præcis. Lige præcis. Og det redskab, der er det forløsende, det er som sagt intuitionen. Ja. Nu kan man jo sige, at dette generalfacit, som du taler om her, det er jo selvfølgelig må have en slags tidsfase. Og Martinus har jo ytret noget omkring, hvordan at denne tid frem til, at man kan forestille sig, at de nåede dertil, hvor lang tid det er, ikke? Altså sådan ungefær med løs hånd og svævende.
Hvor lang tid er vi henne? Hvor langt er vi henne, siger du, generalfacit? Hvornår når de frem til det? Ja, altså Martinus taler om et meget stort facit, der gælder for menneskeheden, og som ligger cirka 3.000 år frem i tiden. Og det er jo det facit, der består i etableringen, altså virkeliggørelsen af det, han kalder det rigtige menneskerige, altså det nye fjerde naturrige. Han siger, at i løbet af 3.000 år, så vil det være virkeliggjort, så vil menneskeheden have fuldbyrdet og fuldført den udvikling, det er inde i nu, og som skal føre det frem til at blive rigtige mennesker med kosmisk bevidsthed, med vilje, med sin herredømme og intuition og en masse andre ting. Det vil være fuldbyrdet i løbet af 3.000 år, så kan man jo selvfølgelig sige, at det er på den ene side en lang tid, på den anden side en umådelig kort tid, for set i menneskets udviklingsperspektiv, så er det jo bare et knips med fingeren. Men for os, der sidder her nu og gerne vil frem til målet, der er 3.000 år jo selvfølgelig et temmelig godt stykke tid. Men altså, når det overhovedet kan lade sig gøre på 3.000 år, det skal vi jo måle i forhold til det, der er sket i de sidste 3.000 år. Fordi hver menneske nåede de sidste 3.000 år, der giver løfter om et så fantastisk resultat på andre 3.000 år. Ingenting. Nej, det må være en snibboldseffekt. Det er nemlig det, at det vil accelerere mere og mere. Og her vil videnskaben i høj grad komme til at spille rolle på en masse forskellige områder. Og genmanipulation vil være en af de muligheder, der står til rådighed. Men samtidig jo netop også noget, der er et udråbstegn for videnskabens ansvar selvfølgelig. Men en masse forskellige ting vil gøre sig gældende. Også virkninger, der kommer fra jordklodvæsenet, vi lever på, og den proces, den er inde i. Alt sammen vil det medføre en accelererende udvikling. Når vi nu tænker på, hvad der er sket siden midten af 1800-tallet, da industrialiseringen begyndte, og frem til i dag, og som videnskaben i høj grad er ansvarlig for, som teknologien er fulgt op, og så videre, så videre. Når man tænker på den acceleration, der er sket, bare siden 1900-tallet og frem til i dag, og så man tænker sig, at denne acceleration fortsat, ikke bare at det bliver ved i det tempo, vi kender nu, men at den fortsætter frem igennem de kommende 3.000 år, så vil jeg forstå, at der virkelig sker noget, at der bliver rørt op i grøden på en måde, så når resultatet det foreligger, så må det nødvendigvis være helt utroligt eminent og excellent. Den her udsendelse jo nu har ligesom koncentreret sig lidt om videnskaben, og så kan man sige, ja, prøv bare at tænke på, hvad vil der ske inden for videnskab på 100 år? Yeah. Jeg mener, det er jo ikke længere siden i begyndelsen af dette århundrede, at vi stod med vinger på ryggen og kastede os ud fra en klippevæg og troede, vi kunne flyve. Ja, det var det. Og denne forrygende effekt, som man kunne kalde snibboldseffekt, altså det der, at det hele tiden dobles op og forøges, det må vi egentlig bringe os til, som åndeligt interesserede mennesker, hen til et stadie, hvor vi må kigge på videnskaben med nye øjne og se dem som en partner, der kan hjælpe os igennem en proces, og som selvfølgelig skal styre os igennem den samme proces, og der skal passes på denne proces. Der er faktisk mange ting, som videnskaben skal samtidig. Den skal hjælpe os, vi skal styre den, vi skal passe på den, vi skal give den muligheder, vi skal selv blive videnskabelige i vores tankegang, uden at miste vores hjerte. Den proces må være et voldsomt forandret proces, bare inden for de næste 100 år, menneskeligt set. Det er nemlig det næste, fordi de 3.000 år, Martinus taler om, det er jo fuldbyrdelsen af det udviklingsforløb, menneskeheden som helhed er inde i. Men når vi taler om videnskaben og dens transformation til en åndsvidenskab, så vil jeg mene, at som processen forløber og den måde, den accelererer på, og man tager hensyn til de personer, der allerede er ved at være inde i billedet, som netop Bohm og Sheldrake og Pribram og hvad de hedder alle sammen, så må man regne med, at bare inden for de kommende 100 år, så vil der ske en så markant omstilling, at ja, måske allerede om 25 år, så har vi et klart defineret mål i videnskaben, nemlig det mål at lade sig selv omtransformere til en åndelig videnskab. I det, man er kommet til at forstå, at den virkelighed, man har for sig, den såkaldte fysiske virkelighed, at den ikke er død, men levende, og indgår i en levende sammenhæng med hele det fysiske univers, vi lever i. Og det er der jo allerede ryster fremme om i videnskaben. Det skal siges, det er der ryster fremme om. Og i og med det tilfælde, så vil jeg mene, at inden for kommende 100 år, så vil videnskaben have erkendt sin egen rolle som en kommende åndsvidenskab. Hvor den inddrager de metoder, som er velprøvede til dato, hvor den inddrager dem i den proces på en sådan måde, at man får et helt nyt forskningsinstrument stillet til rådighed.
og hvor computerteknikken vil indgå og vel at mærke i form af fuldstændig nye datamaskiner, som simulerer den menneskelige hjernes måde at fungere på helt eventyrligt. Og det er man jo netop i gang med. Vi talte jo før om Prisma-serien der fra Munksgaard, og der er jo blandt andet kommet en bog, der handler om forsøgene på at skabe en helt ny form for kunstig intelligens, nemlig den form, der simulerer eller imiterer den menneskelige hjernes måde at fungere på. Og det interessante er her, at man igen møder, så at sige, ord til andet, begreber Martinus opererede med allerede i 32. I det, man forestiller sig en computer, der til forskel fra den, man nu kender, arbejder på to ledere, nemlig nedefra og oppefra, så at sige. Den computer, vi kender i dag, den prøver på at videreføre de intellektuelle funktioner, som er så vigtige for mennesket og som er så vigtige for videnskaben. Men man erkender, at for at komme videre i disse processer, så er man nødt til at koble en helt anden slags computer på den eksisterende computer, der arbejder efter nogenlunde de retningslinjer, som vores sanser arbejder på. Og man taler her om processen nedefra, der skal samarbejde med processen ovenfra i en helt ny computermodel, som i det øjeblik, man får den til at lykkes, vil kunne simulere menneskets hjerne, uden at man kan sige, at den er på højde med menneskets hjerne, eller udkonkurrerer menneskets hjerne. Den er et produkt af menneskets hjerne, og bliver sat til at fungere i nogle ganske bestemte øjemed i menneskets tjeneste, og hvor disse øjemed er bestemt af menneskets hjerne. Så man kan sige, at disse computere, man tænker på, det vil blive forlængelser af den menneskelige hjerne og specialister i nogle områder, som den menneskelige hjerne under henvisning til det udviklingsforløb, den har været inde på, ikke er på højde med det, man kan få computeren til at lave. Og så bliver det utrolig spændende. Og denne computer, den nye computer, den vil helt klart indgå i den livsytringsforskning, vi var inde på før, og som vil blive det, videnskaben vil komme til at tage sig af. Det vil blive så at sige en fortolkningscomputer, som sætter forskerne i stand til at tolke de ting, der sker nede i atomernes verden. Ja, overalt for den forsker, tolke dem ikke bare som fysiske årsager og virkningsforløb, men som motiver, som tanker, som følelser, som alt det, der på bevidsthedsplanet bestemmer de pågældende ting for de væsener, der befolker disse verdener. Man kan jo sige, at videnskaben derigennem sniløber sig selv ind ad bagdøren med sine egne frembringelser til at skabe en realitet på en ny åndelig basis. Simpelthen, de får pludselig redskaberne i hænderne til at gøre det gør de. Ting, som deres intuition endnu ikke formår. Og alene deres nysgerrighed efter at skabe denne nye slags intelligens, skaber dem et redskab, som i det øjeblik, de begynder at bruge det, tvinger dem til at drage den konklusion, som fører til den åndelige forståelse. De kan slet ikke undgå det. Så ikke alene er det bare et spørgsmål om sult og mættelse, men det er faktisk også et sniløb. Det er et udslag af vor herres form for humor. Ja. Og vi skal lige nævne bogen, det er Jeremy Campbell, som har skrevet Sindets Netværk. Og det, altså bogen hedder Sindets Netværk og handler om den computer, du blandt andet taler om. Den handler om forskningen inden for kunstig intelligens og omtaler ikke mindst netop den nye computermodel, man har på tegnebordet. Det er jo den nye spændende serie, som kommer fra Munksgaards forlag, en serie, de kalder Prisma. Ja, det kan man måske høre noget om i vores bogprogram her på Radio Lotus. Vi har et aktuelt bogprogram, som kommer med jævne mellemrum. Prøv at kigge i vores programoversigt. Og for nu at afslutte ligesom denne udsendelse og glide ind i det næste, som jo du kan høre i næste uge ved samme tid, ja, så kan man sige, at Martinus har jo i sin kosmologi beskrevet, hvorledes at et nyt samfund baseret på disse nye identiteter, både menneskelige identiteter, humanistiske, samfundsmæssige og lignende, skabt af os selv, dermed også gennem videnskab og lignende, hvordan at et signalement kunne være. Og her har videnskaben jo, det er vel den, der gør det muligt. Den er i høj grad med til at gøre det muligt. Dels erkendelsesmæssigt, og dels med hensyn til at skabe det sociale grundlag for et sådan fremtidssamfund, et balance- og faktisk overflødssamfund. Fordi det er jo gennem en maksimal udnyttelse af de teknologiske muligheder, som videnskaben gennem sin forskning stiller til rådighed. Men hvad der er mindst lige så vigtigt i sammenhængen, det er jo dette, at videnskaben gennem de nye erkendelser også etablerer sig i et fuldstændig nyt forhold til begrebet moral.
For hidtil har det jo været fuldstændig uden for videnskabens arbejdsområde, men gennem de resultater, videnskaben kommer til erkendelsesmæssigt, altså at det hele er en levende helhed og enhed, som vi selv indgår i, så får den videnskabelige forskning også moralske konsekvenser, som man vil tage fat i på videnskabelige præmisser, og det vil sige, at moralspørgsmålet fra at have tilhørt filosofiens område, som er ligesom lidt mere løst i det, end den måde videnskaben griber tingene an på, så vil videnskaben tage moralspørgsmålet op på en lige så stringent måde, som den har taget sine andre forskningsprojekter op. Og det vil føre frem til nogle moralske grundholdninger, anbefalinger af moralske grundholdninger, som vil være lige så vigtige for etableringen af det nye menneskesamfund, vi håber på, som de rent praktiske muligheder, som samme videnskab skaber gennem den teknologiske udnyttelse af forskningen. Man kan sige, at moral, det der at skæbne, årsag og virkning, karma, lov osv., bliver en logisk realitet i fysikernes øjne også. Jamen det gør det, fordi det har jo altid for mennesket været sådan, at det indrettede sin måde at opføre sig på, efter det troede om virkeligheden. Hvis virkeligheden er sådan og sådan, altså den verden vi lever i, hvis den er sådan og sådan, så er det fornuftigt at opføre sig sådan og sådan og sådan. Det verdensbillede, den virkelighedsforklaring, videnskab vil komme frem til, vil være en sådan art, at den eneste fornuftige måde at opføre sig på i den virkelighed, det er at være noget for hinanden. Det er at gabe for hinanden, at holde af hinanden, det er simpelthen at leve som en stor familie. Der vil hinanden det vel, alle sammen, og hvor der er plads til alle, og hvor man tager det yderste hensyn til hinanden, og hvor man modsat jantelovens fordring, er mere end noget andet interesseret i de forskelle, der kendetegner det ene menneske i forhold til det andet. Jeg er så interesseret, at man netop investerer i disse forskelle, som det mest fornemme ved det enkelte menneske, nemlig det ved det, som vil sætte det i stand til at kunne underholde sine omgivelser på en helt speciel og unik måde. Og det er det, man vil satse på. Det er de kvaliteter, der er i det enkelte menneske, og det er disse kvaliteter, videnskaben gennem sine teknologiske spin-offs, vil skabe det materielle grundlag for, at vi kan tillade os at dyrke og begynde at fordybe os i. For det er jo eksklusivt i dag. Det er jo en forkælet måde at tænke på, at man i dag skulle kunne tillade sig at bruge ret mange ressourcer på at dyrke det enkelte menneskes evner og anlæg. Men det er det, der er den virkelige kapital i mennesket. Det er det skabeevne og de muligheder, der ligger i den. Og det er denne kapital, man vil stille alle andre ressourcer til rådighed for at udvikle mere og mere. Der er en stor berigelse, som vi kan... Ja, og det vil man acceptere, og man vil ovenikøbet se det som en konsekvens af det moralsyn, man må komme frem til, når man har forstået virkeligheden som en levende helhed, der i sit yderste facit er guddommen. For så er det jo et spørgsmål om at elske Gud over alle ting og sin næste som sig selv. Det går op i en højere enhed og forener sig med hele den erkendelse, man når frem til. Der er ingen modsigelse i det. Nej. Spændende bliver det jo også for vores rent fysiske dagligdag, ifølge Martinus. Fordi han gør jo egentlig ret meget ud af i sin kosmologi at beskrive et nyt internationalt verdensbillede, hvor tiden og oplevelsen og arbejde og værdier og lignende, det bliver beskrevet meget klart og tydeligt. Netop som en af de ting, mange mennesker vil interessere sig for, jamen hvordan bliver det så? Og så er det, at Martinus kommer frem med nogle sære ting, 4 timers arbejde om ugen, eller hvad ved jeg. Altså, og det er jo noget, som interesserer rigtig mange mennesker. Hvorfor? Ja, fordi det er jo nogle målsætninger, som vi ellers måske ikke umiddelbart bare kan gennemskue nu. Det var vel også en af de ting, som Martinus har fået på bukken for at fremkomme utopia. Ja, altså der var jo mange af de ting, Martinus sagde, der var så fantastisk, og mange af de mennesker, som hørte på det, de kunne slet ikke tage det alvorligt overhovedet, ikke? Og til dem hørte jo altså blandt andet det, at jordkloden skulle være et levende væsen. Det var altså ren agurk i de fleste opfattelse. Men også noget, som at pengene fuldstændig ville forsvinde. Det har Martinus jo også udtalt sig om. At vi ville nærme os det fuldstændig pengeløse samfund. Jamen, det er vi jo allerede godt i gang med. Og sådan er der masser af ting, han har udtalt. Altså så tidligt som i 30'erne, som ingen drømte om dengang at kunne blive virkelighed, som i dag allerede er på vej til at blive virkelighed. Og det er jo i det øjeblik, man giver agt på de ting, der allerede nu begynder at gå i opfyldelse af
af udtalelser fra Martinus side, der dengang var fuldstændig utroværdige, der giver anledning til, at man også har grund til at fæste lid til de af hans udtalelser, der endnu ikke er blevet bekræftet, men som også har interesse for os, for så vidt de udtaler sig om den fremtid, der venter os alle sammen. Så fremtiden interesserer os også, fordi som der står et eller andet sted, jeg interesserer mig for fremtiden, for det er det, jeg skal tilbringe resten af mit liv. Ja, det er jo meget fint.